Hej, tak fordi I vil kigge med. Jeg skulle gerne vil give lidt fokus til naturlig meditation og den værdi, som det kan have. Sådan generelt i livet, for bare at få en dybere forankring i dybet af en selv, men også i situationer, hvor vi føler os presset eller fortvivlet eller ude af kontakt med os selv. Jeg tænkte måske også, det var relevant i den situation, som der er i verden lige nu, at vi måske mere end nogensinde har brug for den der dybere forankring i vores egen stille dyb, som på en eller anden paradoksal måde forbinder os gennem stillheden med alt andet omkring os. Jeg vil gerne tage udgangspunkt i det faktum, at dybest set, så er vi jo det nærvær, som oplever alting. Altså det nærvær, som er her og oplever, jamen det er en oplevelse, som kommer ud af en grundtilstand, hvor vi oplever alting ud fra. Og den grundtilstand, det er en tilgang, vi har til bare at kunne synge ind i. En medfødt tilgang. Man kan også kalde det naturlig meditation. For nogle er meditation måske et mystisk ord for noget, der er så medfødt, at simpelthen at kunne synge ind i dybet af sit eget nærvær. Og hele den rejse, som det er og komme godt ind i dyb kontakt med sig selv. Og det er så enkelt, som noget kan være. Jeg har mediteret i 30 år, og synes måske på mange måder, at meditation bliver alt for kompliceret mange gange. Teknikker kan være forstyrrende, næsten end en hjælp til at møde sig selv, fordi at i en teknik, så er man jo optaget af at gøre noget, og det kan godt være forstyrrende for faktisk bare at hvile og være med sig selv. Så i forhold til naturlig meditation, som jeg synes er måske et bedre ord at kalde det, fordi det sker naturligt, når bare vi sætter os ned og hviler med os selv. Det kræver ingenting, andet end at vi sætter os ned, og faktisk får det gjort, hvilket kan være udfordrende nok, fordi vi har et sind, som gerne vil trække os ud i hele tiden, og ikke møde det der dybere ind. Men helt enkelt går det bare ud af at sætte sig ned, og ikke være urolig for, at man falder i søvn, eller har mange tanker, man forsvinder i, og dagdrømme måske i starten. Man vågner op igen af dagdrømmen og søvnen, når man vågner op. Man kan have en, det er fint at have et ønske om at vågne op, så snart det er muligt af sin dagdrøm, men ellers bare give helt slip. Så mere enkelt kan det ikke blive at sætte sig ned og bare hvile med sig selv. Når vi sætter os ned og ikke har noget pres på os selv, og ingen idé om, at der skal ske noget bestemt, jamen så skaber vi egentlig en mulighed for, at vi kan synke ned og ind i kroppen og ind i psyken. Og i den synken ind, der er der mange ting, man kan møde på sin vej, som måske også er grunden til, at vi ikke altid gør det. Ting, der kan være ubehagelige, simpelthen ufordøjet gamle episoder, og det kan have rødder ved jeg og mange andre, som har arbejdet med det, at det kan have rødder helt tilbage i fostertilstanden. Det kan vise sig i nattens drømme, det kan vise sig på forskellige måder, hvor man kan forstå mere, hvad det er, der foregår, men man møder det også bare ved at sætte sig ned i sin stillhed. Og det er måske noget af det allermest værdifulde ved meditation, det er at møde de dybder i en selv, hvor
måske voldsomme følelser, som vores mødre har været i, mens vi har været i fostertilstanden, eller fødslen, hvor der har måske været, kan have været dødsangst, eller spædbarnsalderen, hvor vi ikke har fået nok kontakt, eller mad, eller hvad det kan være, eller ufølsom behandling under vores opvækst og barndom, eller alle de her ting, som vi har været nødt til at lukke ned for, fordi de har været for ubehagelige på det tidspunkt, hvor vi var i det, til at kunne være i det, fordi vi ikke havde et nervesystem, der var stærkt nok til at kunne være i det, har vi været nødt til at lukke ned for. Og det er lukket ned i både kroppen og i psyken. Og alle de ting, der er lukket ned, dem kan vi så i sin egen takt komme i kontakt med, når vi giver slip og synker ind og bare stille er med vores stille eksistens. Ja, men det er jo ikke altid, det føles så stille måske, men der er det egentlig ikke andet end at bare være med det, der foregår. Jeg har skrevet lidt notater her, jeg prøver at få de ting med. Man kan også sige, at alle de her ting, som er lagret i vores følelsessystem, det har en tendens til at skabe kronisk tænkning. Og hvis man skal snakke om en global folkesygdom, som er udbrudt i hele verden, så er det kronisk tænkning. Efter vores kognitive revolution for 70.000 år siden, som vores art gjorde, jamen der blev vi jo mere og mere i stand til at kunne tænke abstrakt, og hvilket jo har gjort, at vi har kunnet skabe alt det, vi har skabt, men den balance mellem vores reptilhjerne, vores pattedyrhjerne og vores udviklede menneskehjerne, den har nogle gange en tendens til ikke at danse alt for godt sammen, og det har blandt andet noget at gøre med de nedlukninger og nedfrysninger, som vi har i de mere primitive hjernedele, fordi at hvis vores fundament i nervesystemet er forstyrret af gamle, ubearbejdede episoder, hvis de kører hele tiden i undergrunden, så har det en naturlig tendens til at skabe tumult i de øvre etager, hvis man skal sige det sådan. Og den her tænkende øvre etage, den har lidt en tendens til at ville overstimulere sig selv, og mange lever jo i princippet hele sit liv, et okay liv, uden nogensinde at få kontakt med det her. Men man kan, det er så samtidig også en del af dem selv, eller af os selv, som vi aldrig nogensinde kommer til at kende, hvis ikke vi får genetableret kontakt med den del, som vi har været nødt til at splitte af fra. Af forskellige årsager, helt tilbage fra fosterstadiet og hele vejen op. Og det med fosterstadiet har været noget, der tidligere har været svært at forske i, men der er mere og mere forskning, som fortæller noget om, hvor ufattelig sensitive vi mennesker faktisk er i stand til at være, hvis ikke vi lever i et samfund, som gør, at vi er nødt til at splitte af og lukke af. Så det er måske mit ønske, at på sigt, at vi kan udvikle et mere og mere sensitivt samfund over for de dybder, som vi har potentiel mulighed for at have kontakt med. Men det kræver altså både en forståelse, en generel forståelse, at det er noget, der bliver snakket mere om, og bliver integreret mere i vores uddannelsessystem og forsket i, uden at gøre meditation til noget kompliceret. Fordi at
Meditation er måske lige det modsatte af hvad der hvad der har værdi i en verden, hvor vi gerne vil udvikle teknologi. I meditation er det nærmest jo tættere man kan komme på børnehaveklasseniveau, jo bedre, jo mere enkelt simpelthen. Så at fylde for mange teknikker på og gøre det til en, det igen, det vil bare gøre det for kompliceret, fordi at det er bare at være og møde sig selv og hvile med sig selv, men det kræver ikke andet. Det kræver bare, at vi giver det værdi nok og ser, hvor værdifuldt det er. Fordi det giver ligesom en helt anden grund til at en helt anden værdigrundlag til at skabe vores fremtid. Så se om der er mere, jeg har misset. Nej, altså det er bare det der med at lære at møde både smerte og dødsangst i vores reptilhjernedel. Møde sorg og svigt i vores sociale pattedyrhjernedel. Og så forstå og integrere det i vores menneskelige neokortex-hjerne. Hvilket så gør, at vores nervesystem på sigt kan blive mere og mere fri til at danse. Hvor man både kan gå ud og være aktiv og give slip og falde ind og være stille. Det er den frie bevægelighed, som vil være utrolig sund, hvis vi kunne udvikle mere. Men og igen, altså naturlig meditation er en så enkelt tilgængelig ting, for det kræver ingenting. Det kræver ganske enkelt bare, at man sætter sig ned og hviler og er med sig selv. Ja, min baggrund for at snakke om det her, det er, at jeg har mediteret i 30 år. I nogle år op til 3-6 timer om dagen. Jeg har gjort en masse forskellige terapi- og selvudviklingsgrupper og har et par terapeutuddannelser. Har opholdt mig 6 måneder alene i det kanadiske vildmark, som gav mig et dybt dyk ind i stilheden. Så det er lidt ud fra den baggrund, at jeg har min erfaring. Ja, og så har jeg lavet en Facebook-gruppe, som hedder Soul Oasis Forum, hvor jeg tænker og vil lave lidt flere videoer hen ad vejen omkring dels meditation, men også hvad kan man sige, de mest ned på jorden agtige terapiformer, som virkelig kommer ind og giver os mulighed for at møde vores de her dybe underbevidste niveauer i os selv. Fordi det at få indsigt og forståelse for, hvad der er, der rører sig i de dybder, giver os endnu mere mulighed for at kunne synge ind i dybet. Og det fine ved naturlig meditation, eller meditation egentlig i det hele taget, det er, at det paradoksale i, at man synker dybt ind i sin alenehed, giver en endnu dybere følelse af forbundethed med alt andet omkring. Så hvis man har en opfattelse af, at meditation er sådan noget selvoptaget noget, så vil jeg egentlig sige, at meditation giver en evne til at være mere nærværende forbundet med andre mennesker, og på en eller anden plan også har mere at give. Når først og fremmest man får den dybe kontakt til sin egen kilde. Det var
måske egentlig bare det. Så håber jeg måske, at min sharing her kan være et lille bidrag til, at nogen skulle, flere skulle få lyst og integrere naturlig meditation i sin hverdag. Jeg har skrevet, hvad hedder det? Jeg skriver lidt af de centrale ting af det, jeg har snakket om her, og lægger i tekstform under videoen. Så, men god fornøjelse.